Et godt udgangspunkt for en kalkulation er tilbudslisten. Hvis I mangler inspiration til at lave tilbudslister, så kan I kigge på Værdibyggs hjemmeside her, og den har nogle eksempler på tilbudslister til vinterbrug for eksempel. Her kan vi klikke på for eksempel tilbudsliste til Valis foranstaltninger, og den er sådan et velkendt tilbudsliste, fordi når vi åbner den, så kan vi se her, at jeg har side 1 selvfølgelig, og så de underkomponenter til tilbudslisten. Den tilbudsliste, som vi er mest interesseret i, det er den her, som her foreligger i et Word-fil, men man kan kopiere den over til en Excel-fil, og så sende det videre ind i Sigma. Så det var en måde at komme let om ved posterne til kalkulation. Det er at kopiere sådan en tilbudsliste her og bruge de poster, som man synes er nødvendige i sin egen kalkulation. Når man har lavet et tilbudsliste om til en Excel-kalkulation, så kan man overføre den til Sigma, sådan at det opstår som et træ her i Sigma-kalkulationen. Og så har vi de poster, som bygherren er interesseret i, allerede i vores kalkulation. Således at vi kan udføre kalkulationen og uddrage de priser, som kan overføres til tilbudslisten bagefter. Tilbudslisten fortæller også, hvad bygherren ønsker priser på. Men hvordan kommer vi frem til de rigtige priser og de præcise priser, han vil have fat i? Altså det gør man ved først at selvfølgelig studere sin konstruktion. Man kigger på for eksempel tagkonstruktionen og studerer den nøje og finder ud af, hvad den består af. Og for at finde så meget detaljer som muligt, afhængig selvfølgelig af hvilken fase man arbejder i. Hvis man arbejder i distributionsforslag, så arbejder man med kvadratmeterpriser, men lige så snart man flytter ind i projektforslag, så bør man gå ind i bygningsstils priser. Og når man har gjort det, så er man i et såkaldt work breakdown structure. Det går på at nedbryde sit projekt ind i tilbudslistens underpunkter. For eksempel her har vi indretning af byggeplads, jordarbejder, murarbejder, tømmerarbejder. Og så har vi under byggeplads, der har vi også Valis foranstaltninger, som er opdelt i Valis foranstaltninger, som står for sig selv, og så årstidsbestemte foranstaltninger. Og den bliver også brudt ned her. Og så har vi selvfølgelig byggepladsen, som bliver brudt ned i sin enkelte dele. Når vi kommer ned til den her niveau, så burde vi kunne lave en kalkulation, som har en usikkerhed på plus minus 5-7%, som er acceptabel for et såkaldt projektforslag. Efter man har lavet en work breakdown structure, så går man i gang med en kalkulation. Men ikke ved at trække priserne inden for VOS-prisbureau direkte ind i kalkulationstræet, men ved at lave en bibliotek. De poster, vi har her, det skal vi kigge på og identificere i vores bibliotek. Og biblioteket i Sigma, det har sådan en grøn stribe, som indikerer, at det er en biblioteksfil. Og det slutter med SLI, som står for Sigma Library eller bibliotek. Og her har jeg så indrettet alle de poster, som jeg har brugt i mit træ, som er importeret fra mit tilbudsliste. Dem opstår også her, og så finder jeg de priser i de enkelte bygningsdele, sådan at de er klar, og jeg kan tilrettelægge de priser med hensyn til timeløn, og med hensyn til tid, og med hensyn til bygningsdele, som det passer mig egentlig. Og jeg kan også lave mine egne priser, eller mine egne priser på bygningsdele. Når man har lavet sit bibliotek, så går man først i gang med at starte en kalkulation op. Så man går ind i file og nyt og starter en ny kalkulation.
og næste, og det er sådan set den kalkulation, vi havde overført træet fra tilbudslisten til, vi starter igen. Vi laver vores kalkulation, og når den er færdig, så går vi ind i File og overfører til Project, og når vi har gjort det, så får vi de tider, som vores kalkulation indeholder, ind som et Microsoft Project tidsplan. Og så har vi et tidsplan, og så kan vi sætte bemanding på, og så er et spørgsmål om at linke det sammen til et endeligt tidsplan. Her har et tilbudsliste, som jeg har overført til Excel. Jeg kan enten kopiere en Word-fil, tilbudsliste, kopiere den, og så gå ind i Excel, og så paste den herinde. Men her har vi underpunkterne, eller punkternes nummer. Du kan se, at her er byggeplads, det er et hovedområde, og så underpunkter til byggeplads, det er opsætning af nedting og drift. Og vinterforanstaltninger, det er sådan, underpunkterne er vejrligt og årsligsbestemte. Og så har vi ellers de andre priser. Hvis jeg nu vil overføre det her til Sigma, så det første jeg skal gøre er at indsætte ved venstreklik og højreklik og indsætte en ny række derinde. Så skal jeg give den her en form for hierarki. Og titlen heroppe har altid hierarki 0. Og så vil jeg bagefter gå ind og indsætte 1 for hovedtitlen, altså helt byggeplads er hovedtitlen. 2 er underpunkt, det er også underpunkt, og på den måde vil jeg nummerere den hele vejen ned. Her har jeg nummereret de forskellige titler med 1 eller 2, og jeg har centreret dem, så I kan se dem tydeligt. Og jeg kan kun bruge de celler, som der er noget i, så jeg kopierer de celler, der er noget i, og jeg vil gerne have linje til L-arbejdet her. Og copy. Nu er den på clipboardet, så kan jeg gå ind og åbne min Sigma. Sigma er nu åbnet, så går jeg ind og klikker på nyt projekt, ny kalkulation, næste, og giver den et navn. Og navnet kunne for eksempel være det navn, jeg har her. Jeg kan lige kopiere den her, og så går jeg i Sigma og paste den der. Så har jeg navn, så klikker jeg næste, og her klikker jeg de 3 næste niveauer væk, og klikker næste og udfør. Nu står Sigma ved navnet heroppe i træet, og jeg skal hen og hente den kopi, jeg manglede her, så jeg klikker de celler, som jeg vil have kopieret ned til L, copy, så går jeg ind i Sigma, og så ind i redigere, og indsæt special, og indsæt Excel. Gå ind i det her, det hedder niveau og undergrupper. Brug niveaudeling. Niveaufelt 1 er det, der viser feltet. Altså felt 1 her. Vi har felt 1, felt 2, felt 3. Her kan vi se, at felt 3 det er teksten. Niveaufelt 1, det viser niveauerne i teksten. Og jeg ønsker ikke at have tilbudsliste som med, fordi jeg har det i min titel. Så den vil jeg springe den første række over. Den første række er nu ikke aktiv mere. Så går jeg ind i felter og sørger for, at de felter svarer til de 2 felter her. Feltet 2, det er nummer. Feltet 3, det er tekst, så det passer godt. Ellers skulle jeg bare gøre sådan her. Feltet 2 er nummer, og træk feltet 3, det er tekst. Klik OK til det. Og så her kan vi se, hvor vores træ i Sigma nu er aktiv, om jeg så må sige. Den er vagt over. Så det næste trin er at åbne et bibliotek. Jeg har jo i forvejen lavet et work breakdown structure, og har lavet et bibliotek, der svarer til den work breakdown structure, så jeg kan trække mine priser ind her direkte. Du skal ikke trække dem direkte ind for prisbøgerne, fordi prisbøgerne er ikke nøjagtige. Og det vil jeg prøve at vise hvorfor. Her har jeg min bibliotek, som jeg har hentet ind.
Og her er den kalkulationstræ, jeg har lige lavet før. Den er selvfølgelig tom i øjeblikket. Der er ikke noget tal derinde endnu. Så den vil jeg lige kollapse et øjeblik og kigge på det her bibliotek. Jeg vil lige åbne den her VHS prisbog for at vise, hvordan jeg henter mine priser og tilrettelægger dem til biblioteket. Jeg åbner primær bygningsdel og ydervægge og finder en ydervæg, en hulmur. Jeg har fundet en hulmur her, der vil jeg trække ind og lægge den ind i mit bibliotek under murværk. Nu når jeg klikker på det murværk her, jeg har ikke brug for det her mere. Og lige bortset fra måske lige et enkelt vindue, jeg skal hente ind. Så jeg går ind i kompletterende bygningsdel og kompletterende ydervæg, så finder jeg en vindue og trækker den ind under tømmerarbejdet her. Jeg har trukket den her 3 vindue ind her og dropper den her ind. Og hvis vi klikker på den, så kan vi se, at den består af nogle ting. Her kan vi se, at 3 vinduet, sådan som det består i øjeblikket. Så kan jeg lukke for den her. Den har jeg ikke brug for mere. Og åbner jeg mit murarbejde og kigger på den der hulmur, jeg havde før. Så består den af masse ting. Den består blandt andet af kølebrugsisolering. Den består af overlægger, og den består af en overlægger på formuren for den her. De hører ikke med til det her ydervæg, som er et hulmur. Fordi der er ikke nogen vindue i et ydervæg normalt. Det kan godt komme et vindue i, men i sådan et kvadratmetervindue er det normalt ikke noget vindue i. Og det her, det er bare et gennemsnits betragtning. Så vi skal have flyttet. Vi skal have det her overlægger flyttet over til vinduet. Og det gør jeg ved at trække den over og droppe den hen ved vinduet der. Du kan se, den, når jeg klikker på vinduet, så kommer en overlægger med til vinduet. Så jeg tager fat i den her overlægger igen og dropper den her ved vinduet. Og også det der kuldebordsisolering skal smuttes over til vinduet der. Og nu består den her hulmur af alle de ting, som er nødvendige for en hulmur. Der er ikke nogen vinduesrelaterede ting i. Men til gengæld, der ligger nogle murrelaterede ting inde i vinduet der. Det skal vi ikke bekymre os, fordi det kan sikkert godt finde ud af at sortere, fordi det har et nummer her for tømmerarbejdet, og det har også et nummer her for murarbejdet. Så vi skal lige tilrettelægge det her ordning. Hvis vi nu klikker på vinduet, som indeholder alle det her kuldebordsisolering og overlægger og sådan noget, så kan vi klikke på opskriften her og ind i fagdel. Så skal vi sætte de rigtige mængder på, og så skal man lægge mærke til, at prisen ændrer sig, når vi ændrer på mængderne på vores kuldebordsisolering og vores hulmur. Det her vindue, den måler 12M gange 12M. Så den her overlægger, den er nok på 1,4 i længde. Og den her bagmursoverlægger er nok det samme. Og så har vi noget kuldebordsisolering på cirka 5 meter, altså 4,8 hele vejen rundt. Det er 12M gange 4 i virkeligheden. Klik OK og læg mærke til, at når vi klikker OK, så har prisen ændret sig. Så nu har vi den rigtige opsætning af vores bibliotek og den rigtige pris med hensyn til bygningsdelen. Og det er det, jeg mener er vigtigt, at vi opretter vores bibliotek, så det passer til vores projekt, og ikke bare trække de her priser inden for de røde VHS ind i kalkulationen. Det duer simpelthen ikke. Nu vil jeg lige save det her bibliotek. Et bibliotek kan også bruges til at lave sin egen priser. For eksempel her under malerarbejde, det har jeg lavet min egen pris. Jeg har simpelthen bare skrevet her maling af udvendige murværk, og når jeg klikker på den, så kan jeg i det næste niveau lave materialeomkostninger, arbejdsløn og stillads. Og kategorien for materiale er selvfølgelig materialer.
Og for kategorien for løn er løn. Og kategorien for udstyr, det er leje. Enheder måles, maling måles i kvadratmeter, løn måles i timer, og stilladsleje måles også i kvadratmeter. Så har jeg gået ind og sagt for 1 kvadratmeter, prisen er så meget, og det tager en halv time at lave 1 kvadratmeter, og løn er så meget, og så stilladsleje per kvadratmeter er så meget. Så laver man sin egen priser, og så vil de tider gå over i project, når vi ikke har lavet vores kalkulation. Så den her bibliotek, det består af nogle priser, som jeg hentet fra VOS, og så nogle priser, jeg har lavet selv. Og man kan lige så godt lave sine egne priser, fordi i virkelig liv, det vil tømmermester eller murmester lave sine egne priser baseret på sine egne folk og sine egne tider osv. Det næste trin er at trække de her priser ind i min kalkulation, og jeg har min kalkulation her. Den vil jeg så gå ind nu og trække ind i min kalkulation. Og jeg vil ikke gøre noget ved byggeplads, jeg vil gøre noget ved byggeplads, men baseret på nogle procenter, og vinterforanstaltninger vil jeg overlade til jer. Men for eksempel jord og beton, det har jeg nogle priser på, som jeg kan trække ind, som jeg har hentet fra min VHS priser. Så jeg trækker nogle jord og beton ind, først og fremmest fundamenter, det vil jeg trække ind, og drop her under jord og beton. Og så kommer opskriften, hvor meget fundament har jeg. Jeg tror, jeg har 34 løbende meter fundament. Klikker okay til det, og så er den pris allerede kommet ind der. Og så har jeg noget terrændæk, det vil jeg trække ind og drop ind under der. Og så kommer opskriften op der også. Og jeg vil skrive 66 kvadratmeter gulvareal, så det giver mig nogle terrændæk. Og så er jeg færdig med fundamenter. Og tømmerarbejdet her, det er, nu har jeg fundamentsarbejde her, og så har jeg murarbejde, er måske det bedste at tage. Så hvis jeg nu tager min murarbejde, jeg kan lige trække min hulmur ind, og droppe den der ind. Og opskriften kommer op, og jeg har 64 kvadratmeter ydevæg, har jeg regnet ud. Og okay til det, så er den ind. Og så har jeg nogle indvendige vægge, jeg skal også have med. Den trækker jeg ind, og der var også derinde under murarbejdet. Og indvendige vægge er 37 kvadratmeter. Det er bare nogle tal, jeg har regnet ud. Eller et udtagning. Så er murarbejdet færdigt for så vidt. Så mangler jeg tømmerarbejdet. Jeg skal lige lukke de her ting, så det ikke bliver forvirrende. Jeg har tømmerarbejdet hernede. Og i min bibliotek under tømmerarbejdet, der har jeg vinduer, og jeg har også en tagkonstruktion. Så lad mig lige tage tagkonstruktionen først og trække den over. Tagkonstruktion trækker jeg over og dropper der. Og den her tagkonstruktion har jeg selv lavet, så der kommer ikke nogen opskrift, så jeg er nødt til at sætte de tallene ind selv her i kalkulationen, og jeg har regnet det ud til 202 kvadratmeter, så den på derinde, og enter, så kommer prisen frem. Når man laver prisen selv, så kommer ikke opskriften. Men til gengæld her har vi vinduer, det har vi jo lige hentet ind med tegleoverlæg og så videre. Det kan vi også putte ind under tømmerkonstruktion, så klik derind, træk den ind og drop den derind under tømmer, og opskriften kommer frem. Jeg har 5 vinduer, klik okay til det. Så her kan vi se, at efterhånden er jeg ved at opbygge en kalkulation. Jeg tager lige nogle malerarbejde her. Det var den pris også, som jeg selv lavede, så den trækker jeg ind og dropper derind. Og det vil jeg også have 64 kvadratmeter. Det er som sagt en pris, jeg har lavet selv. Så når jeg klikker der, så er jeg nødt til at få 64 ind manuelt ind i kalkulationen. IVS, jeg vil bruge det som et underentreprise, så her der skriver jeg
Sanitet. Sanitet har kategori underentreprenør, UI. Så klikker jeg der og enter, og det er enhed, altså lad os bare sige et stykke sanitetsinstallation, ikke også? Og lad os bare sætte en total pris på, måske 50.000. Det er et samlet pris for et stykke sanitet for den bygning. Og det samme for elarbejdet. Så klik derhen og indsæt installationer, installationer, kategori, underentreprenør og enhed, det er styk. Og mængder er 1, og prisen her er igen 40.000 kroner. Jeg skal gøre jer opmærksom på en ting. Der står nogle tider herinde, og derfor vil det her sanitet og VVS-arbejde ikke opstå som tidsstaver i MS Project. Hvis I vil have tidsstaver, så er I nødt til ligesom nedbryde det her i tid også, i det underliggende niveau. Altså når jeg klikker her og klikker der, så i det underliggende niveau, der er jeg nødt til at have for eksempel arbejdsløn, etc. og nogle tider på arbejdsløn. Ellers vil de ikke opstå som staver. Og jeg har ikke meget tid til at lave det her video i, så jeg vil undlade at have tid på min VVS og min elarbejde. Men nu har jeg en kalkulation, kan man godt se her, som er bygget op på basis af vores tilbudsliste, som vi importeret. Og hvis jeg lukker den her et øjeblik, så kan vi lige kigge på slutskemaet. Og her kan vi se slutskemaet med de enkelte dele af slutskemaet og priser. Det er selvfølgelig ikke noget med byggeplads her, men hvad jeg kan gøre er, at jeg kan kigge på byggeplads her og sætte det ind som en procent i kalkulation. Jeg kan sige, det totalt indtil videre på mit arbejde er 815.120. Og det kan jeg gå ind her og sætte ind for byggeplads her under byggeplads opsætning. Der kan jeg sætte en pris. Hvis jeg klikker der, så kan jeg sætte kategori, enhed, det er styk, og en styk byggeplads her, 815, 120 gange for eksempel 0,03, det er et procent. Klikker det ind, så kommer der et procent på det der. Og med hensyn til drift, der kan jeg skrive SDK igen, et stykke drift for byggepladsen. Det er det samme her med kostprisen, eller enhedsprisen her, det er, hvis jeg kan 815, 120, 815, 120 gange 0,04%. Så har jeg sådan det der med ind også, og så kan vi se den her i vores kalkulation forhåbentlig. Her har vi det hele. Det eneste jeg mangler, det er vinterforanstaltningen, det vil jeg overlade til jer. Nu har jeg min kalkulation her, og jeg går og tjekker mit AutoDB. Her kan vi se, at vi kan ændre på den her underentreprenør her, den har jeg en gang, så den har, jeg vil slette den kategori. Og så har vi AutoDB for de andre. Her kan vi se AutoDB-linjen her. Og her kan vi gå ind og ændre på for eksempel materialet. Lad os bare sige, at vi vil have 30% dækningsvidere der, og kun 5% på underentreprenør, etc. Og når vi har gjort det, så klik OK, og så vil tingene ændre sig i tilsvarende. Vi kan gå ind og kigge under nøgletal, og så sætte
et parameter herinde, og under indsigt, lad os bare sige, at det her det er 120 kvadratmeter, så får vi kvadratmeterpris her, og så videre. Og nu når vi er klar her til at sende den over til project, så kan vi klikke her, og vi kan gå file, overføre til MS Project, og lægge mærke til de her 7,5, det er de antal timer, der er per dag på byggepladsen. Hvis vi ændrer det til noget andet, så vil den overskrive det antal timer per dag i options i MS Project. Det er lønnen, der går over, og vi har i øjeblikket 2 niveauer. Lad os bare vælge 3 niveauer i detaljeringsgrad. Klik OK, og så om lidt, så vil Project forhåbentlig åbne sig. Og her har vi Project. Og når vi kigger på det her, så kan vi se, at alle de tider er gået over i Project. Vi har terrændæk, vi har hele specificering meget detaljeret fra polystyren og afdækning og så videre. Men det er fordi vi har valgt 3 niveauer. Hvis vi lukker på den her og går ind og eksporterer den på ny, overføre til Microsoft Project og vælger 2 niveauer, så kan vi måske få en mere overordnet project visning. Her har vi det. Her har vi ikke så meget detaljeret. Vi har kun jordarbejder, murarbejder, tømmerarbejder, malerarbejder, etc. Og nu kan vi lige klikke her og indsætte et nyt kolonne. Det hedder arbejde, W for work. Sådan her, så er den forkert. Indsæt en kolonne, det hedder arbejder, det er den der work. Og så kan vi se de timer, vi har her. Vi har for eksempel det her terrændæk, tager 31,38 mandtimer. Hvis jeg dividerer med de 7,5 vi nævnte før, så kan vi se, at vi får i antal manddage. Så 31,38, det er jo det der mandtimer, divideret med 7,5, det giver 4,18 manddage. Hvordan laver jeg så det om til et rigtigt mænder? Altså det jeg kan gøre er, jeg kan klikke her, og så kan jeg tildele, altså hvis jeg nu går ind i vis og ind i detaljer, så får vi den her frem. Hvis jeg klikker på den her aktivitet, så kan vi sige, at det tager 4,18 dage, manddage, og dens arbejde er fast. Det er et fast arbejde, altså det tager 31,38 mandtimer at lave det stykke fast arbejde her. Hvis jeg nu sætter en jord og betoner på, JLB, og sætter en mand på, så sker det ingenting, når jeg klikker OK. Det er 31,8 timer, men hvis jeg nu sætter 2 mand på, så vil det antal dage halveres, men arbejdsmængden bliver det samme. Så 2 dage på der, og så har vi det der dage reduceret. Og når man har gjort det for alle opgaver, man er gået i den og sat nogle mænd på, i det her tilfælde er der også i over beton, og hvis jeg nu sætter 3 mænd på her, så kan vi se, at timerne vil være det samme her, men dagene vil kun blive en tredjedel, og den stave bliver mindre. Så klikker vi der, sådan, så kan vi se, at staven den ændrer sig derefter. Det skal man gøre på alle opgaver, så kan man binde dem sammen, så har man en tidsplan. Nu er vi ved at sætte sidste på her. Jeg har en tagkonstruktion, jeg vil have 3 mand på. Jeg sætter 3 mand på, og klikker OK, og så bliver tiden tilsvarende, og så 2 maler på her. Jeg har ikke nogen maler i forvejen der, men så skriver jeg MA i stedet for, og så 2 maler på der. Og så kan vi se, at det bliver tilsvarende forkortet. Nu har jeg jo rettet dem til, og det næste er at tænde for en titel heroppe. Hovedtitlen. Så får jeg min titel heroppe. Tilbudsliste på hovedlandspriser. Og så er det et spørgsmål om at tilrettelægge dem rigtigt. Fundamenter. Den skal lige flyttes. Hvis jeg nu markerer den her og holder venstre knap ned og flytter den, så har jeg den foran der. Så når de to er færdige, så kan vi gå i gang med murarbejdet. Jeg vil starte med udvendig mur, så jeg flytter den der.
deroppe. Og når den er færdig, så går den der i gang. Når den er færdig, så går den der i gang. Og hvis jeg nu klikker på den her, den kan godt starte. Hvis jeg dobbeltklikker på link, og så sætter jeg et overlap der på, lad os sige, 3 dage eller sådan noget. Og det var forkert. Jeg skal lige gøre det om igen. Det var 3 minusdage selvfølgelig, fordi det er et overlap. 3 minusdage, minus 3, og indtil den. Du kan se, så når lidt af ydervæg er færdig, så kan de gå med indervæg. Og når indervæggen er færdig, så vil jeg have taget på. Så jeg vil lige flytte den der op først. Og så jeg kan lige zoome det her ud, så vi kan se det lidt bedre. Så når den her er færdig, så vil jeg have den der på. Og når taget er på, så vil jeg have vinduerne på. Og når taget er på, så kan de, og når vinduerne er på, så vil jeg have mailing på. Sådan. Så har vi det, sådan her. Så har vi en tidsplan. Det eneste, der mangler er højreklik her, brug bar styles, og give det der tekst venstre. Der sidder stave, det er S for startdatum. Toppen af staven, det er N for navn. Og undskyld, når højre det må være F for finish dato eller slutdato. Toppen er N for navn. N for name, som det hedder. Og bunden, det er R for resource name. R for resource name. Lad os prøve at se, om det er det. Og så har vi vores tidsplan her med start og slutdato. Og det er også slut på den her video.